Deskriptiv statistik. Sammenligne boksplot. Jeg vil sammenligne boksplot for aldersfordelingen på Læsø og i København den 1. januar 2014. Her har jeg boksplot for aldersfordelingen i København og på Læsø. Og boksplot giver mulighed for at sammenligne to fordelinger, der er meget forskellige i størrelsen. I København har vi 570.000 observationer. Det er nemlig så mange beboere, der er i København. Mens der på Læsø kun er godt 1.800 beboere, så her sammenligner vi altså to boksplot for fordelinger, der er meget forskellige i størrelsen. I København der har jeg opgjort, at den nedre kvartil er 22 år, medianen er 33 år og øvre kvartil er 49 år, mens de tilsvarende tal for Læsø er 40, 57 og 69 år. Og vi kan jo starte med at sammenligne niveauet, altså aldersniveauet, de to steder. Og når man skal sammenligne niveau, så kigger man på medianerne først og fremmest. Og der kan vi se, at medianen for København, som jo var 33 år, er væsentligt lavere end for Læsø, som er 57 år. Men faktisk kan vi se, at hele kvartilboksen for København er forskudt i forhold til kvartilboksen for Læsø. Fordi både nedre kvartil i København er mindre end nedre kvartil for Læsø, medianen i København er mindre end medianen på Læsø, og øvre kvartil i København er også mindre end øvre kvartil i Læsø. Så niveauet, aldersniveauet i København er væsentligt lavere. Københavnerne er yngre end folk på Læsø. Et andet mål for niveauet, det er middeltallet. Og middeltallet i København er 36 år, har jeg regnet ud. Og middeltallet, eller middelværdien på Læsø, den var 52 år. Det har vi regnet ud i en tidligere video. Og vi kan se, at samme tendens altså gør sig gældende for middeltallene. Middeltallet for København er væsentligt lavere end middeltallet for Læsø. Hvis vi skulle slå ned på noget, der var meget karakteristisk for de her boksplot, så kunne vi sige, at nedre kvartil på Læsø er 40 år. Men det betyder jo, at 75% af befolkningen på Læsø er ældre end 40 år. Det er jo dem, der ligger her. Men i København, hvis vi kigger på, hvor mange der er ældre end 40 år i København, så kan vi se, at det må være under halvdelen af københavnerne, der er ældre end 40 år. Fordi halvdelen af københavnerne er ældre end 33 år. Så derfor må det være under halvdelen, der er ældre end 40 år. Vi kan også sige noget om spredningen ud fra boksplottene. Og der er to mål for spredning, der er relevante i den forbindelse. Og det ene er variationsbredden, som er forskellen på den mindste og den største observation. Og det andet er kvartilbredden, som er bredden af kvartilboksen her, det vil sige forskellen på øvre og nedre kvartil. Og hvis vi kigger på København, ja, så er forskellen på mindste og største observation, variationsbredden, den er 110, og kvartilbredden, det er bredden af kvartilboksen, og der har vi den øvre kvartil er 49, og nedre kvartil er 22, så der er kvartilbredden altså på 27 år. Og for Læsø, der har vi, at variationsbredden er 100 år, og kvartilbredden den er 29. Så vi kan se alt i alt, at der er ikke voldsomt stor forskel i spredningen på de to observationssæt. Men hvis vi kigger lidt mere nøje på de enkelte dele af boksplottene, så kan vi se, at der er en meget lang hale her i den ældste fjerdedel af befolkningen i København, hvor den tilsvarende hale her er noget kortere, og det betyder, at spredningen blandt den ældste fjerdedel af befolkningen i København er noget større end spredningen blandt den ældste fjerdedel på Læsø. Det kan også være interessant at se på, om der er perifære observationer, det vi kalder for outliers. Og outliers er defineret ved, at det er observationer, der ligger mere end halvanden gange kvartilbredde fra kvartilboksen. Og hvis vi kigger på
København, så har vi altså, at kvartilbredden den er 27, det er bredden af kvartilboksen her. Og hvis jeg ganger den med halvanden, så har jeg lavet sådan en linje her, et linjestykke, som hvis længde svarer til halvanden gange 27, og det er faktisk 40,5. Så længden af den her stang, den er 40,5. Og nu kan jeg jo så måle, hvis jeg lægger den op til øvre kvartil her, så kan jeg se, at der er faktisk nogle observationer, der ligger her længere væk end halvanden gange kvartilbredden væk fra den øvre kvartil. Og det betyder, at der er nogle outliers herude. Der er nogle perifære observationer. De ældste beboere i København, dem der er over cirka 90 år, de udgør en meget lille del, eller de ligger i hvert fald meget perifert. Så kan jeg se, om det samme gør sig gældende i den yngste del, men det gør det ikke. Der kan vi se, at der er altså ikke nogen observationer, som ligger så langt væk fra nedre kvartil. Og hvis vi kigger på Læsø og ser på halvanden gange kvartilbredden for Læsø, så er der faktisk ikke nogen outliers i den ældre del, i den ældste del af observationerne, og der er heller ikke nogen i den yngste del. Så det er kun i København, at vi har outliers. Et boksplot kan godt give et fingerpeg om, hvorvidt en fordeling er symmetrisk eller asymmetrisk. Hvis vi kigger på København for eksempel, så kan vi se, at halen her for de ældste beboere er væsentligt længere end halen for de yngste beboere. Og inde i kvartilboksen, der kan vi se, at den højre kvartilboks er væsentligt bredere end den venstre kvartilboks. Så her har vi altså et eksempel på en fordeling, der er højere skæv. Det kalder vi det. Hvis vi kigger på Læsø, ja, så er det faktisk lige omvendt. Der har vi, at halen for de yngste beboere er længere end for de ældste. Og på samme måde inde i kvartilboksen, der har vi, at den venstre kvartilboks er bredere end den højre kvartilboks. Så her har vi et eksempel på en venstre skæv fordeling. Det er ikke altid, man kan se det så tydeligt på boksplottet. Så vi har sådan set en anden definition af højre skæv og venstre skæv, som man kan bruge, hvis man kender middelværdierne. Og nu har vi jo regnet middelværdierne ud for København og Læsø, og de var henholdsvis 36 år og 52 år. Og højre skæv, det kalder man en fordeling, hvis middelværdien er større end medianen. Og det passer jo fint her, vi har, at middelværdien på 36 år er større end medianen på 33 år. Så vi har en lidt højere skæv fordeling i København. Og venstre skæv, det kalder vi en fordeling, hvis middelværdien er mindre end medianen. Og det er jo tilfældet på Læsø, hvor middelværdien er 52 år og medianen er 57 år.